Okay, her er en af historiens helt store gåder. Bibelen, ikke? Den er jo propfyldt med super detaljerede historier om israeliternes tid i Egypten. Vi kender alle fortællingerne om Josef, Moses, de 10 plager, hele turen. Men når arkæologerne så går ud med deres spader og børster, så er det som om, de kommer tomhændet tilbage. De siger i hvert fald, vi kan simpelthen ikke finde de direkte håndgribelige beviser. Og det efterlader jo et gigantisk spørgsmålstegn. Så spørgsmålet, der presser sig på, er jo, findes beviserne slet ikke? Er det hele bare en god historie? Eller kunne det tænkes, at vi i mere end et århundrede har kigget i den helt forkerte tidsperiode? Altså, at vi leder efter spor i det forkerte lag jord? Og nej, det her er ikke en eller anden konspirationsteori. Det handler om noget meget mere menneskeligt, kan man sige. Noget, man kalder systemisk inerti. Tænk på det sådan her. Hvad nu, hvis hele den moderne arkæologi bygger på en tidslinje, der blev lagt for rigtig, rigtig længe siden, og som måske havde en fejl helt fra starten? En tidslinje, der hænger på én enkelt, lille, men altafgørende krog. Så lad os lige kigge nærmere på den her krog, det her ankerpunkt, som hele den traditionelle tidslinje faktisk er spændt fast på. Du skal tænke på, at hele vores forståelse af oldtidens historie er bygget op omkring nogle få af de her ankerpunkter, altså begivenheder, vi kan finde i flere forskellige kilder, som vi så kan synkronisere tidslinjerne ud fra. Og det absolut vigtigste anker for lige præcis den her historie, ja, det blev banket i helt tilbage i 1800-tallet. Og her kommer den så. Selve grundstenen, hele fundamentet for den model, alle lærebøger bruger i dag. Det er egentlig bare en simpel antagelse, at den bibelske konge ved navn Shishak er den samme person som farao Shoshenq den første. En identifikation, man har taget for givet i over 150 år, og som alt andet er bygget ovenpå. Hvis vi kigger i Bibelen i 2. krønikebog, så er beskrivelsen ret lige til. Der står, at kong Shishak fra Egypten marcherede op mod Jerusalem. Og hvad gjorde han så? Jo, han tømte simpelthen herrens tempel og kongens palads for skatte. Han tog det hele, står der. Det er en meget specifik og ret dramatisk begivenhed. Men, og her bliver det altså virkelig, virkelig spændende. For når vi så går over til farao Shoshenqs egne optegnelser, hans personlige sejrsliste, som han fik hugget ind i tempelvæggen i Karnak for at prale af sine bedrifter, så fortæller den en helt anden historie. Jo, han nævner en masse byer i det nordlige Israel, som han har erobret. Men Jerusalem, den absolut vigtigste by, kronjuvelen, der er der slet ikke på listen. Og det her med at stjæle guld fra et tempel, der står ikke et eneste ord om det. Det er da mærkeligt, ikke? Det her mismatch betyder, at ved at tvinge i 2 personer, Shishak og Shoshenq, til at være den samme, så har man måske skubbet hele tidsligningen og skabt op til 300 fantomår, en slags tom periode, der ikke rigtig eksisterer. Konsekvensen er, at arkæologer i årtier har gravet efter beviser for israelitterne i Egypten i et lag jord, der er 300 år for ungt. Det er jo klart, de ikke finder noget. Okay, så lad os prøve et tankeeksperiment. Hvad nu, hvis vi lige piller det her Shishak-Shoshenq-anker ud af væggen for en stund? Hvad nu, hvis vi i stedet prøver at se, hvad Bibelen selv siger om sin egen tidslinje? Hvad sker der, hvis vi bruger dens interne urværk? I første kongebog finder vi nemlig et ret bemærkelsesværdigt vers. Det lyder ikke som poesi eller en lignelse. Det lyder faktisk mere som en logbog. Helt præcis står der, at 480 år efter israelitterne forlod Egypten, begyndte Salomo at bygge templet. Det er jo en utrolig specifik tidsangivelse. Så lad os for sjov sige, hvad nu hvis vi tager den bogstaveligt som vores arbejdshypotese? Regnestykket her er faktisk ret simpelt. Vi har en ret solid arkæologisk fastslået dato for, hvornår Salomon startede byggeriet af sit tempel. Det er omkring år 966 før vores tidsregning. Okay? Hvis vi så tager det tal og går 480 år tilbage i tiden, præcis som verset siger, hvor lander vi så? Bum! 1476 før vores tidsregning. Og det er altså flere hundrede år tidligere, end den traditionelle tidslinje placerer Exodus. Okay, så nu har vi en ny dato. En arbejdshypotese. Så lad os tage den dato 1446 før for tidsregning og gå tilbage til Egyptens sand. Lad os besøge et bestemt arkæologisk fundsted og se, om tingene pludselig begynder at give mening, om puslespilsbrikkerne falder på plads. Og hold nu fast på et sted, der hedder Avaris, som ligger lige præcis i det område, Bibelen kalder Gosen, hvor israelitterne skulle have boet. Der finder arkæologerne noget helt vildt. En kæmpestor by, beboet af et semitisk folk. Hyrder ser det ud til, og midt i det hele en pyramidegrav. Ikke til en egypter,
men til en højtstående asiatisk embedsmand. Og endnu vildere, de finder resterne af en kolossal statue af denne mand, og han er afbildet med en mangefarvet kappe. Altså en semitisk embedsmand med enorm magt, der bor i Gosen og bærer en mangefarvet kappe. Det lyder jo fuldstændig som historien om Josef. Men der er lige en ting mere. En sidste lille gåde. Den her imponerende grav, den var tom. Hvorfor det? Igen, hvis vi kigger i Bibelen i 2. Mosebog, så står der faktisk en mulig forklaring. Der står, at da Moses førte israelitterne ud af Egypten, så tog han Josefs knogler med sig. Hvorfor? Fordi Josef flere hundrede år tidligere havde fået dem til at sværge på, at de ville tage hans jordiske rester med sig, når Gud førte dem ud. Så den tomme grav er måske slet ikke et mysterium. Måske er det i virkeligheden beviset på, at et gammelt løfte blev indfriet. Men det er ikke engang det hele, for den her nye tidslinje, den her nye måde at se tingene på, den forklarer ikke kun de her mærkelige fund i Avaris. Den kan måske også løse en af de allerstørste gåder i hele Egyptens historie. Hvordan i alverden kunne datidens absolute supermagt pludselig er totalt kollapse? Vi har en egyptisk historiker ved navn Magneto, der skriver om det her århundreder senere, og han er tydeligvis helt paf. Han skriver, at en guddommelig straf ramte Egypten, og at et fremmed folkefærd, de såkaldte Hyksos, bare kunne vade lige ind og overtage landet med lethed og uden et slag. Tænk lige over det. Verdens stærkeste militærmagt erobret uden kamp. Hvordan sker det? Jamen, hvis vi nu for et øjeblik lægger Exodus-historien ovenpå den her tidslinje, så sker der noget interessant. Tænk på dominoeffekten. Først kommer de 10 plager, der fuldstændig smadrer landets økonomi, landbrug og samfundsorden. Lige bagefter, ifølge 2. Mosebog, jager Faraos hær efter israelitterne og bliver fuldstændig udslettet i Det Røde Hav. Hvad står man så tilbage med? Et land i kaos, uden en hær til at forsvare sig, et totalt magtvakuum. Landet ligger jo pivåben. Det er den perfekte opskrift på, at en fremmed magt som Hyksos bare kan gå lige ind og tage over. Og det vilde er, at der faktisk findes gamle egyptiske tekster, som for eksempel Ipuwer Papyrusen, der beskriver præcis sådan en periode. En tid med total kaos, hvor der står ting som floden er blod og fremmed er overalt. Det er jo nogle ret slående paralleller til de bibelske plager. Okay, det leder os jo til det helt store spørgsmål, ikke? Hvis den her alternative tidslinje kan få så mange brikker til at falde på plads så elegant, hvorfor i al verden er det så ikke den, vi lærer om i skolen og på universiteterne? Svaret ligger nok i det, vi talte om i starten. Systemisk inerti. Forestil dig et kæmpestort supertanker. Det er utrolig svært at få den til at ændre kurs, selvom man opdager en fejl i det oprindelige søkort, især når det handler om selve fundamentet, som hele rejsen er planlagt ud fra. Prøv lige at tænke på, hvad det ville betyde i praksis. Hver eneste historiebog om oldtiden skulle skrives om. Hver eneste museumsudstilling fra London til Kairo skulle have nye skilte på deres genstande. Det ville kræve, at hele det akademiske samfund kiggede hinanden i øjnene og sagde, hov, den antagelse, vi byggede alt på tilbage i 1800-tallet, den var nok forkert. Det er en kæmpe ting at gøre. Og det efterlader os jo med en ret vild tanke til sidst. Hvad nu, hvis den historie, vi kender, ikke nødvendigvis er den korrekte historie, men bare den første klade, der blev skrevet? Og hvad nu, hvis den klade indeholdt en afgørende fejl, som har låst vores forståelse lige siden? Måske er det på tide at tage den klade frem og overveje, om den skal skrives om. Og det er jo det hele koger ned til. Hvad er det, vi stoler på? Stoler vi på en model, der er baseret på en akademisk konsensus, som jo kan ændre sig? Eller stoler vi på et skrift, som har været fundamentet for tro i tusinder af år? Og her kommer vi til det, kilden ser som det absolutte omdrejningspunkt. Jesus selv. Han koblede sin egen troværdighed direkte sammen med troværdigheden af Moses skrifter. Han siger jo lige ud, hvis I ikke tror på det, Moses skrev, altså historien om udvandringen, hvordan i alverden skal I så kunne tro på mine ord? Så det afgørende valg er altså det her. På den ene side har vi en akademisk model fra 1800-tallet bygget på en ret omstridt identifikation. På den anden side har vi en 3.500 år gammel beretning, som Jesus selv henviste til som sand. Kilden her argumenterer for, at når vi retter historiens ur, så ser vi, at beviserne rent faktisk understøtter den bibelske fortælling. I sidste ende står vi altså tilbage med et valg om, hvor vi placerer vores tillid. Kilden her argumenterer for, at sandheden hele tiden har ligget lige foran os, begravet i jorden, men vi har været nødt til at justere vores kronologiske kort for endelig at kunne finde den.